Karen og Chris, så sker det sgu. Vi bliver lukket herud den lort om morgenen. Dejlig torsdag formiddag. For at hoppe i noget vand. Som er lidt koldt. Dejlig dag, solen skinner. Det ser varmt ud. Vi mødte lige en gammel dame op på plateauet heroppe, og man sagde, at det var frist. Så det må vi jo tage til os. God energi vinder altid, så skal vi ikke gøre det? Fantastisk. Jo. Super. Ud i den valge!